Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Kennedy. Her har vi fat i en rigtig fin lille vinterstøvle, der næsten ikke vejer noget. Den laver et materiale i en flot bordeauxfarve med nogle gode detaljer med lidt glimmer og lidt lilla pelsfrop foroven. Sålerne er lavet i gummi, meget bløde og fleksible og har antishock i hælen. Gummit går lige lidt op omkring snuden, så den både beskytter støvlen, men også fødderne. Nem at komme i med to velcro. Prøver vi åben her. Kan åbne den godt op, og hvis vi ser ned i, så er den foret hele vejen ned med varm for. Og der er selvfølgelig membran i, så fødderne også holder sig tørre. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.